Velkommen til 22-nyhederne. Det grå guld bliver ikke behandlet som guld. Over 7.000 mennesker i alderen 55 til 59 år har fra januar 2013 til maj 2014 mistet retten til dagpenge. God aften. Vi begynder den her udsendelse med at snakke om, at i Danmark har næsten hver femte af de 41.000 danskere mistet retten til dagpenge. Det vil sige, at de udgør den største aldersgruppe, som er berørt af dagpenge. Det er et kæmpe problem for dem, det går ud over. Risikoen for at ryge helt ned ad slisken er større end den er hos de unge. Så det er en kæmpe frustration i nutidens Danmark, at selvom de er kvalificerede, så bliver de ikke engang indkaldt til samtale. Den daværende VK-regering vedtog i 2010 dagpengereformen med støtte fra det radikale Venstre og Dansk Folkeparti. Reformen var en del af den økonomiske genopretningspakke. Reformen halverede også dagpengeperioden fra 4 til 2 år og fordoblede genoptjeningsperioden fra 26 til 52 uger. Okay, vi stiller nu om til vores reporter, der får et helt klart indtryk af, hvad de ældre synes om den nye dagpengeordning. Jonas Jensen, de ældre falder i stigende grad ud af dagpengesystemet. Hvad kan grunden være til, at det er de ældre, der falder ud? Jeg vil sige, at vi har en stor udfordring i alle dem, der falder ud, er faldet ud eller er på vej til at falde ud af dagpengesystemet. Men det er især de ældre. Mange arbejdspladser ansætter i dag kun unge mennesker, de kan få noget ud af i lang tid og som har en høj uddannelse. Det efterlader i dag ældre med kun en lille chance for at få del i de job, der er. Hvordan vil et forslag se ud for at ændre den synsvinkel? Forslag kunne være at kigge på reglerne for seniorjobs og for eksempel se på, hvad vi skal gøre i forhold til aldersgrænsen for seniorjobs. Kun en femtedel er kommet i arbejde, og ca. 70% er på andre offentlige ydelser. Derudover er ca. 12% ikke registreret med hverken offentlige ydelser eller andre indtægter. Jeg har i dag fået fat i Inge Marie, som i stor grad er ramt af dagpengeringen. Hej Inge Marie. Der bliver for tiden snakket meget om dagpengestoppet i medierne. Hvad synes du om det? Jeg mener, at 2 års dagpenge er en rimelig længde, men til gengæld er optjeningskravet alt for højt. Det bør reduceres til et halvt år, der var gældende før reklamen. Jeg har selv været på dagpenge og er glad for, at det var under den gamle ordning med 4 års dagpenge og halvt års optjening. Man forventede oprindeligt kun, at antallet af ledige, der ville falde ud af dagpengesystemet, ville stige til mellem 2.000 og 4.000 årligt, men fra januar 2013 til maj 2014 har 41.000 danskere mistet deres dagpengeret. Vil du sige, at regeringen har snydt de ældre, der er på dagpenge? Som sagt var jeg selv godt tilfreds med min dagpengeordning, men når jeg nu hører om, hvor mange der har mistet deres ret til dagpenge, må jeg sige, at jeg er chokeret. Og ja, på en måde har regeringen gjort noget andet, end hvad de meldte ud. Men hvis det er for at få et mere velfungerende Danmark, kan jeg ikke sige dem imod deres handling. Tusind tak for dit samarbejde, Inge Marie. Tilbage til studiet. Især SF-regeringen har gennemført flere akutpakker med midlertidige ydelser til de berørte, og en dagpengekommission skal fremlægge forslag til nye dagpengeregler i slutningen af 2015. Der er ikke mere for TV2 Nyhederne i aften. På gensyn.